Hvis man har godt styr på sin forbeat bas, og man har godt styr på at skrive et flydkor, der overholder pæn stemmeføringsregel, så kan man begynde at kigge på også at holde øje med melodiens lifts. Fordi det er jo selvfølgelig ikke helt ligegyldigt, hvad der foregår i melodien. Og hvis man kigger hen over den her melodi i It's Only a Paper Moon, så er der nogle bindebuer, og bindebuerne røber meget, meget tit, hvor der er et lift, som betyder noget. G maj 7, E7, ikke noget på far her, men It's a Barnum and Bailey World. World. Der skifter akkorden faktisk til D7. Lad os prøve at gå videre. A-mol 7 her, selvom der er en pause her, det glem alt om det. Akkorden skifter på et slag. Ingen diskussion om det. Så kort må gerne komme her på et. Så ikke noget mystisk i tredje takt. Just as phony as it can be. Men her ser I bindebuen. Og det vil sige, den her A-mol 7, som godt nok står her, for sådan skriver man det. Men det A-mol 7 skift kommer faktisk her. Næste takt, ikke noget på fare, men de sidste takter er fyldt med lifts. Make believe. Her skifter akkorden til A-mol 7 på 5. If you, D7, den akkord, der egentlig står her, hører faktisk til her. If you believed in me. G6 her kommer faktisk allerede herhen på 4 år. Så kunne man sige, at der er også et lift her. Ja, men det er ufarligt, for akkorden er stadigvæk D7. Der sker jo ikke noget akkordskift her. Hvad betyder det for vores kor? Jamen det betyder, at jeg skal have flyttet alle mine akkorder, hver gang der er sådan et lift. Så den D7-akkord, som koret har her, skulle faktisk være herhenne. Det er heldigvis ret nemt at rette, hvis jeg har fået det skrevet. Man kan selvfølgelig skrive det med lift fra starten, men man kunne gøre det, at man tager den her, den laver jeg straks om til en punkteret fjerdedel. Det kræver bare lige, at man markerer hele akkorden og får den punkteret. Sådan. Så har jeg næsten fået det gjort, men nu kan jeg jo tage en kopi af det her. Det kan jeg tage en kopi af, og så kan jeg sætte det ind her. Vupti. Nu er der bare det, at det her det ser faktisk lidt grimt ud. Det kan godt være, at der er det rigtige antal tag i takten, men det er komplet ulæseligt. Hvis I gav det her til nogle musikere og bag dem spille det, så vil det gå helt galt. De vil falde over det. Hvis ikke man kan se, hvor træslaget i takten er, så kan man ikke finde ud af noget som helst. Så det skal altså skrives på samme måde som heroppe. Fjerdedel, ottendedel, ottendedel, bundet over til en halvnode, eller her, bundet over til en fjerdedel. Så jeg skal altså have rettet den her til at være en ottendedelsnode, og nu kan jeg jo så tage det, jeg har her allerede. Så som er lidt omhu. Man kan copy-paste sig ud af det, ikke også? Men man kan også selvfølgelig rette det, skrive det fra starten. Men min pointe er i hvert fald, at det her skal se sådan her ud. Nu kan jeg se det her. Her ligger træslaget. Her ligger træslaget. Her ligger træslaget. Sammen lyder det nu. Og der skal selvfølgelig ikke være tekst der. Den skal jeg have væk. De skal synge her. Så akkorden skal altså skifte her på liftet, og jeg skal sørge for at skrive, sådan at jeg kan se et. Toslaget behøver ikke være synligt, det kan godt være skjult i sådan en punktering, men treslaget skal jeg kunne se. Hvad så med bassen? Bassisten er komplet ligeglad. Han skal holde pulsen, han walker der ud af. Så han skifter først herhen på 3. Lad os lige tage en til. Vi har en igen på It Can Be. Jeg skal altså have flyttet den her akkord, skal rykkes en 8. del tilbage. Jeg gør det, at jeg laver den her til en punkteret fjerdedel. Det kan muligvis gøres på mere snedige måder. Nu trykker jeg punktum på mit tastatur. Så tager jeg den her akkord. Der kunne jeg jo gøre det, at jeg først lavede den om til en 8. del, inden jeg kopierer den. Jeg ved ikke, om det er smart. Det er jeg egentlig ikke sikker på, det er. Det må man lige prøve at finde sig en måde, som man... det skulle netop ikke være en fjerdedel. 8. del var godt. Men den her... Fordelen ved at lave den til 8. del først, det er selvfølgelig, at så kan jeg lave den tilbage til en fjerdedel bagefter.
og så kan vi sætte bindebuen. Men jeg skal kunne se 3-slaget her og 4-slaget. Så har jeg igen fået A-mol 7 rykket tilbage sammen her. Man kan jo bare skele til, hvor bindebuen står i melodien, og så tænke, okay, det er også der, jeg skal have min bindebue, så passer pengene. Herhen, en gang til, det her, skal vi have lavet til en punkteret fjerdedel, sådan. Så skal vi have vores A-mol 7 B5, den skal flyttes, den laver jeg lige først til en 8. del, så har jeg dem lidt at gøre godt med. Jeg kan klippe og sætte ind. Det er jo også en mulighed. Det er faktisk endnu nemmere. Hvis nu sagde jeg klippe, det var Ctrl X. For når jeg så har en akkord der, så kan jeg bare trykke på R for repeat. Og så er den markeret. Og så kan jeg i et hug lave den om til en fjerdedel. Eller hvor meget jeg nu vil have den lavet om til. Men det er jo mere de tekniske tricks her. Jeg vil have bindebue på. Vupti. Så skal vi have her U. Der skal vi have den her D7. Så jeg gør lige det, at jeg starter med at lave den til en 8. del. Det ved jeg godt, den ikke skal være om lidt, men det er meget nemt at lave den om til det. Så jeg laver en kopi af den. Her. Okay. Det der skal faktisk være 8. del, for den her skal være lidt længere. Vi kan skrive det med punkteringen. Vi kan sige sæt ind. Vi kan lave bindebue. Og vi kan så lave den her tilbage til halvnode. Men igen, læg mærke til, at bindebuen her skal være på samme måde, så jeg kan se, hvor 3-slaget er. Så kom der den luskede her på 4 år. Kort skal følge med, og vi skal igen have den sidste afsluttende G6, skal jeg også have herhen. Så jeg skal have skabt plads til den. Så det vil sige, at den her skal gøres kortere. Den skal være en punkteret fjerdedel. Sådan. Og så kan vi tage den akkord, der er her. Det kan være snedigt lige at lave den til 8. del. Sådan. For det er meget nemt at lave den om igen bagefter. Og så kan jeg nemt sætte ind, uden at der sker alle mulige ulykker. Bind over. Og så kan jeg lave der tilbage til halvnode. Det kræver lige lidt forudsenhed. Men lad os lige høre, hvordan det lyder nu. Og man skal selvfølgelig rydde op i sin tekst, hvis man har fået kopieret for meget tekst med. Og jeg har ikke fået skrevet noget tekst til det sidste. Det skal man selvfølgelig have.